Så er jeg klar til at præsentere dig for min første idé på den her nye YouTube-kanal, Pointing At. Så jeg har glædet mig rigtig meget til at præsentere dig for den her idé her, og jeg håber, du vil kigge med. Det jeg vil præsentere dig for, det er, at jeg vil præsentere dig for et nyt, innovativt produkt. Dernæst så vil jeg fortælle dig lidt omkring målgruppen for det her produkt her, og så vil jeg fortælle dig omkring, hvordan jeg har arbejdet med det her produkt, eller realiseringen af den her idé her indtil nu. Og så sidst så har jeg et spændende punkt, der hedder forudbestil nu. Så lad os komme i gang. Det første produkt, du kan se her, det er jo egentlig, eller en teknologi, hvis vi kan være så frække at kalde det, det er en sandal. Og sandal er jo en kendt teknologi. Men det forholder sig sådan, at siden tidernes morgen, så har mennesket haft behov for at orientere sig, og det har det sådan set stadigvæk. Og hvis man leger med den her tanke om at have et kvalitetsfodtøj, en sandal eksempelvis, og så behovet for at orientere sig, så kan man få et nyt spændende produkt, og det er det, jeg har gjort. Og her har jeg så kompassandalen. Spændende. Kompassandalen, den udmærker sig ved, at du kan orientere dig i en bestemt retning. Tag sandalen af, kompasset peger mod nord, og så kan du selv have udstukket en retning i den retning, du nu ønsker at orientere dig imod, i det tilfælde, hvor der er sådan, kompasset peger mod nord. Og det er egentlig det, jeg har gjort ved det her. Altså taget to kendte teknologier og koblet dem sammen, og så derved få et nyt, innovativt produkt. Målgruppen, som jeg har valgt at skitsere her i første omgang, det er spejdere. Spejdere, de har brug for noget kvalitetsfodtøj, og de har behov for at orientere sig i nogle bestemte retninger, når det er, som de går så ud i naturen. Så hvad kunne være mere naturligt, end at se en spejder med en kompassandal? Ja, det ved jeg heller ikke. Det er i hvert fald den første målgruppe, men det stopper jo ikke her. Der er mange andre mennesker rundt omkring i verden, som ikke er spejdere, men som også har behov for kvalitetsfodtøj og behov for at orientere sig. Så det her, det er jo egentlig bare blot et eksempel, men jeg håber, du kan se potentialet. Hvis jeg skal tale med bag omkring ideen, så fik jeg egentlig den her idé som et spin-off ved at have arbejdet med nogle andre idéer. Og det jeg gjorde så efterfølgende, det var, at jeg prøvede på at skitsere ideen, hvad det var for noget, og så gik jeg ud og snakkede med nogen. Jeg gik ud og snakkede med nogen fra målgruppen omkring den her idé, kompassandalen, for at høre efter, hvad de synes om den. Og da jeg fik nogle positive tilkendegivelser omkring den her kompassandal, så gjorde jeg efterfølgende det, at jeg tog kontakt til en stor dansk skoproducent, for ligesom at høre efter, om de var interesseret i at indgå et partnerskab omkring realiseringen af den her kompassandal. Det var de så desværre ikke på det tidspunkt, og det tror jeg heller ikke stadigvæk, de er, men om ikke andet, så har jeg stadigvæk den der idé om, at det er et spændende produkt, som jeg godt selv kunne tænke mig at realisere, så jeg har egentlig besluttet mig for selv at prøve at udvikle, producere og sælge de her kompassandaler. Og det leder mig tilbage til det sidste punkt, der hedder forudbestil nu. Og det, der omhandler, det er, at jeg vil give dig mulighed for ligesom at forudbestille nogle kompassandaler. Og det kan du gøre, hvis det er, som du ønsker at købe nogle i fremtiden, eller hvis det er, som du ønsker at forhandle kompassandaler, eller hvis du ønsker at erhverve dig forhandlerretten i et givet geografisk område. Så kan du sende mig en mail på den her adresse her, der hedder pointingat@gmail.com. Og jeg har faktisk kommet så langt, så jeg allerede har lavet en prototype. Her, et godt kvalitetsfodtøj, og så ude i spidsen er der monteret en sandal, eller en sandal monteret i et kompas. Det eneste, der mangler, den her retningsangivende enhed. Men ellers, som du kan se, så er jeg kommet temmelig langt. Så send mig en mail, jeg glæder mig til at høre fra dig. Når det så er sagt, det er så der, som vi skal runde den her præsentation af. Så vil jeg sige, det jeg har gjort, det er, og det jeg synes, jeg vil lægge op til dig, det er, leg med tanken om at tage nogle kendte teknologier og koble dem sammen, og ved at koble dem sammen, så få et nyt innovativt produkt. Der er uanede muligheder. Så det er i hvert fald værd at arbejde videre med, tænker jeg. Dernæst, så det jeg har gjort, det er, at jeg ligesom har prøvet på, og efter jeg har fået ideen, så har jeg været ude og snakke med nogen, få noget input til ideen, for at styrke den. Og så dernæst, så har jeg taget kontakt til nogen for at hjælpe mig med at realisere den. Og det så ikke lykkes, jamen så er jeg egentlig gået i stå indtil nu, hvor jeg så selvfølgelig håber, at du synes, det her det er spændende, så du sender mig en masse e-mails. Eller e-mails, men med en masse bestillinger. Så vil jeg hellere putte det. Så igen, det håber du vil tage det med herfra. Muligheden om at koble nogle kendte teknologier sammen, og så derved få et nyt innovativt produkt. Lad være med at putte idéerne i en skuffe, men prøv at komme videre med dem. Det er min opfordring herfra.
Og så glæder jeg mig ellers bare til at præsentere dig for min næste idé. Så kig med. Hej.